Der var så engang en kæmpe stor hest, som havde et horn, det vil sige, det var en indjørn. Der sagde isi, fordi den havde en kæmpe stor pil, ikke? Med hår. En gang gik indjørningen med hår på pil, som sagde isi, fordi den havde en pil, ned pangen. Fordi pangen er sjov. Parken, det er et godt sted at være for en indjørning, fordi så er der en masse træer, den kan tisse. Den tisser lige op et. Ja, og græs. Og jeg kan godt lide at tisse op træet. Det er sådan en årets fordi den har sådan en blærebetændelse. Det var ikke så. Så næste dag, så kom sgu en mand ind fra militærkorpset. Og så hemmelig igen, CIA. Det var CIA. Han var rigtig glad. Han havde en stor hat. Han var så rigtig sej. Han havde et luftgevær. Et sværd. Han havde et sværd, ikke et havngevær. Han gad ikke et havngevær. Han var næsten en ninja. Han havde så også en kæmpe stor pik. Som sagde, stå der. Han stod inde i en hjælp. Af for helvede. Og så grinte han. Og så grinte han så hver han grinte i teltet. Og så den historie om indjørningen. Vi siger